Ghostglider Oscar Papa. Oscar Papa, Roskilde. Jeg vil godt skifte fra tier 2 til tier 3. Oscar Papa, du må flyve ind i tier 3, og så skal du kontakte Østlands Svøvleklub. Det er dem, der har området nu. Efter forlader tier 2 og skifter til 183 tier 2. Oscar Papa. Slagline Oscar Papa. Oscar Papa, Slagline. Kan jeg blive skrevet på jeres liste? Det kan du i hvert fald, og det er 3 af 4 til 4.000. 3 af 4 til 4.000 Oscar Papa. Det er korrekt.